Og godt. Hej kære eftersidning. Nu vil jeg ligesom tage udfordringen, som der blev kastet videre til mig, i og med at jeg blev bedt om at smage på Blue Raspberry. Jeg har ikke selv smagt på nogen af dem endnu, til trods for at jeg har tilsvarende den pakke, I fik sendt. Så jeg er lidt spændt på, hvad der sker her. Det bliver ikke kønt, det tror jeg ikke. Og jeg har bevæbnet mig selv med et glas vand, så jeg kan skylle efter. Og så tænkte jeg, at jeg ville tage den her lille reaktionsvideo, så I kan se, hvad min reaktion er. Men det er vel bare at få åbnet for den her satan. Jeg vil sige, i forhold til, at den hedder Blue Raspberry, så ligner den ikke noget, der skal smage blåt. Den dufter egentlig meget godt. Vi prøver at give det et skud, ellers så må jeg jo fortsætte nogle af de andre her. Så... skål! Hold da! Åh, satan! Ja, der er gang i den. Uha, halsbrand. Som dagen efter, man har været på besøg på en mexikaner restaurant. Det er jo ligesom at indånde et glas jalapenos, det her. Og så dog ikke. Det brænder ikke. Det er bare ubehageligt. Det er vist den bedste måde at beskrive det på. Ja, som I selv sagde, jeres anmeldelse, de første, hvad sagde I, 30 sekunder, det var de værste. Og jeg tror, det er ligesom faren er drevet over nu. Og nu smager det bare som... ja... raspberry. Surprise! Men faktisk et ganske okay bolsje. Det var ikke nær så surt, som jeg havde regnet med, eller måske endda håbet på. Jeg havde håbet på, at I blev lidt mere presset, måske, når I skulle igennem jeres smagsprøve, men I var da heldigvis så modige, at I tog udfordringen op og spiste et par stykker. Det sætter jeg pris på, nu hvor jeg har købt fine ting hjem fra eBay. Du kan se, der er en, der smager af lemon. Burde jo være sur per hvordan sådan lemon normalt smager. Black cherry? Var det black cherry, I sagde, jeg skulle prøve? Der stod jo en advarsel bagpå. Caution. Consuming more than one piece at a time may cause irritation to mouth. Sensitive individuals should not consume this product. Ole. Fun fact, jo. Der er en YouTuber, der kalder sig selv for LA Beast, der laver alle mulige udfordringer for sig selv. I virkeligheden en kæmpe idiot at se på. Men han prøvede at spise, jeg tror det var 150 af nogle bolcher tilsvarende dem her. Jeg tror, at de hed Warheads. Og jeg var faktisk ved at kigge på, om jeg kunne få fat i Warheads i stedet for. Jeg ved ikke, om de er værre end dem her, eller om det bare er tilsvarende, men... L.A. Beast her, han formåede at spise, jeg mener, det var 86 bolcher, inden hans mund begyndte at bløde. Og han var nødt til at afbryde forsøget. Og efterfølgende kunne konstatere, at han havde sådan set ætset det øverste hudlag væk i munden. Så... slik. Det er rart! Egentlig ganske udmærket bolcher, når man lige kom ud over den der ubehagelige hende af kalkfjerner, eller hvad fanden det var, Thomas Skov sagde. Det var ikke fordi, jeg synes, der var super meget gang i Blue Raspberry, så jeg tænker lidt, om jeg lige skulle fortsætte med en Black Cherry, bare lige for at konstatere, om det var så flad en oplevelse, som jeg virkelig synes, det var. Jeg kan åbne den her. Redskaber! Det første, jeg umiddelbart konstaterer, det er, at det har nøjagtigt samme farve som den anden variant, jeg lige har smagt. Lugter lidt mere luft. Hvad var det, den hed, den her? Den hed Black Cherry. Så jeg prøver lige en Black Cherry også. Det kan I lige få med som bonus her, nu når I skal have min reaktion på, hvordan jeg synes, de her de smager. Flade små sataner alligevel. Nå, men skål. Hold op. Ja, den krasser noget mere end den blå. Smager til gengæld 100% mere loft. For satan da! Og så er det sådan set over. Og man har bare smagen af en glorificeret gajol tilbage i munden. Det sgu da hurtigt, det går i maven alligevel. Synes det rømner lidt i skidesækken. Jamen, hvad er min umiddelbare tanke om det her? Det var et eksperiment. Det var en udfordring til jer. Og jeg valgte så ligesom at tage udfordringen op, da den blev servet videre til mit bord her.
Jeg er bestemt glad for, at jeg sprang ud i at købe de her fantastiske bolcher. Om ikke andet, så kan de være sjove at placere i en slikskål, hvor man ikke kan se, hvad de er. En gang til, ja, hvad ved jeg, jul, nytårsaften, andet socialt arrangement. Hvis nu der kommer noget slik frem der. I forhold til, hvor billigt jeg fandt dem på eBay, så synes jeg bestemt, det har været pengene værd. Og jeg kunne sagtens finde på at smide flere udfordringer i jeres vej, så bare pas på. Så med en lettere smag af meget, meget, meget E-nummer domineret frugt i munden, tror jeg bare, jeg vil sige, det var godt i nød gaven. Det var en fornøjelse at bidrage til jeres show og blive endelig ved med at lave sådan nogle fede udsendelser, for de er mega fede. Ciao boys, vi ses derude.